bring the action. When you hear this in the club, you gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. See the boys in the club, they watching us. They watching us. They watching us. Everybody in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. We saying oh, we oh, we oh, we oh. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. Now, rockin' with Will.i.am and Britney, bitch. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Bring the action. Rock and roll, everybody, let's lose control. All the bottom, we let it go. Going fast, we ain't going slow. No, no. Hear the beat, now let's hit the flow. Drink it up and then drink some more. Light it up and let's let it blow, blow, blow. Hey, yo, rock it out, rock it now. If you know what we talking about, burn it up and burn down the house, half, half. Hey, yo, turn it up and don't turn. Henrik, hvis du skulle beskrive min set med tre ord, hvad skulle det så være? Er noget lort. Hvilket emne i biologi synes du, vi har gået mest i dybden med? Jeg tror, det var rundbold. Okay, Pibi, hvad synes du så om 9. sæts andre lærere? De er nogle idioter. Kunne du så finde på at køre en tur i din BMW med nogle 9. sæts piger, efter vi er gået ud? Ja, det kunne jeg godt. Okay, hvad er så det mest dyrebare i dit hjem? En gamerstol. Hej Mia, synes du 9. sæt har lært noget de 3 år, du har haft os? Nej. Har du nogensinde overvejet at sige op, fordi 9. sæt larmer? Ja, selvfølgelig. Henriette, kommer du til at savne 9. sæt? Nej, slet ikke. Kommer du tit for sent til undervisningen? Ja, selvfølgelig. Det gør jeg da hver dag. Hvad synes du så om Islamisk Stat? Den er svær. Skal jeg være ærlig? Ja. Ej, de er nu meget gode. Karen, hvad synes du om 9. sæt? Hvilken klasse imponerer dig mest? Det gør I. Robert, hvor tit udøver du vold mod eleverne for 9. sæt? Ikke tit nok. Robert, hvad synes du om Mia? Jeg synes, det er synd for hende, at hun bliver brugt på den måde. Hun fatter jo overhovedet ikke, hvad der foregår. Hvorfor står Karen altså så knivskarpt? Jeg ved ikke, går hun til volleyball? Nå, Leif, hvilken kvindelig lærer vil du sådan helst se en fremtid med? Så kunne det godt være, det er Mia, tror jeg. Ja, det er Mia. Hvordan synes du, at styreformen er på BK, Leif? Det der med, at der er en, der styrer, det er bare mig. Leif, hvad er det, du synes om Brøndby egentlig? Ej, nu får jeg det dårligt. Det kan jeg slet ikke klare. Og? Hvilken klasse er klart den bedste på årgangen og skolens historie? 9. sæt. 9. sæt. Alone. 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 Qui dit étude dit travail. Taf te dit les thunes, qui dit argent dit dépense, qui dit crédit dit créance.